Hej Nysted, hej Lolland, det er Gorm Bull her. Jamen, jeg kommer på besøg nede i Nysted Gamle Biograf den 23. august sammen med Palle Hjort, Peter Dumbo Norski og Henrik Poulsen. Vi skal præsentere min nye plade, Huskekager, og så skal der vist også strikkes lidt lin. Og husk, jo mere I drikker, desto bedre I lyder. Vi ses. Men altså det år, det ude det forbi, det var sådan set bare det vi.